Så det her, det er Anneli, Thea og Thereses sådan screencast om husfædre og karrierekvinder. Og vi har valgt at tage udgangspunkt i vores fiktive mand her, Bo, og så Mette Frederiksen og hendes sådan interview, efter hun har været ude at snakke med de her minkavlere. Bo, han er en hjemmegående mand, og han er rigtig meget at se til, fordi hans kvinde, hun er en karrierekvinde, og Bo han går derhjemme. Og hans intra- og interrolle, de er rimelig overbelastet, fordi der er mange forventninger til ham, både fra hans kone og fra ham selv, men også fra hans børn, og at han kan passe huset ordentligt. Og så mænd, der går derhjemme, de sådan, kan blive voldsomt stressede, fordi det har lav status at gå derhjemme som mand. Og undersøgelser herhjemme viser, at det er mere stressende for mænd at sådan, gå derhjemme, end at være på arbejde. Og så har vi karrierekvinder, som i vores tilfælde er Mette, og der er en intra-rollekonflikt, der er rigtig mange modstridende forventninger til en statsminister. Folk ser hende både som en stærk leder, men også som en barmhjertig leder, som skal ikke have til hensyn. Derfor har mange mennesker forskellige holdninger til, at hun står og græder. Det foregår inde i hende selv, og hvor hun har flere forventninger til hende selv, og hun skal indtage forskellige positioner i forskellige situationer. Så der sker altså en intra-rollekonflikt. Kvindelige ledere er meget mere pligtopfyldende og påpasselige med at undgå fejl, og de skal vise mere end mænd på arbejdspladsen. Og så vil jeg også prøve at forklare, hvorfor husfædrene og karrierekvinderne bliver så stressede ud for nogle forskellige rollebegreber. Og det er ligesom også teorien for opgaven, hvor der står, at hjerteproblemer de opstår, fordi at hjemmegående mænd og karrierekvinder bliver stresset af andre folks forventninger og syn på deres situation. Og de her rolleforventninger, det dækker sig over ligesom forventninger og nogle uskrevne regler, der ligesom er knyttet til den rolle, som man indtager. Og det handler så også om rolleoplevelsen, som er den måde, den enkelte oplever eller forstår, kan så også misforstå sin egen rolle på, i forhold til ens handlemuligheder. Og det kan så også være i uoverensstemmelse med omverdens forventninger til rollen. For eksempel, at en husfar oplever måske, at han skal præstere mere, fordi at han er en mand i stedet for en kvinde, så han kan ende med måske at forkæle sit barn eller overgøre forældrerollen. Og så er der så også igen med rolleudførelsen, om man lever op til rolleforventningerne, og nogle gange kan man så udføre den godt eller skidt ens rolle. Og det var også det, vi snakker med Mette, at nogen måske ville tænke, at hun udførte den ret skidt, fordi hun står og græder, mens andre ville tænke, at det var godt, hun var forstående. Og så er der de tilskrevne roller, som er en kvinde i karrierekvindens situation og en mand i husfaren. Og det er så den opnåede rolle, hvor vi snakker om, det var statsministerposten eller generalrollen som karrierekvinde.